Ved landskabspausen slut, og mandag aften går det løs igen i et udsolgt CS Park. Hvordan ser du frem mod det? Jamen, det bliver jo fantastisk. Endnu en gang, at vi lykkes med at få et fuldt stadion, det glæder både jeg og spillerne også ekstremt meget til. Hvordan husker du stemningen og atmosfæren sidst, vi spillede for fulde hus der mod Silkeborg for et par år siden? Jeg husker, det var en fuldstændig vanvittig kamp, hvor vi, ret famøst endte op med at tabe til Silkeborg, hvor de selvfølgelig spiller godt, og vi har. Men selve atmosfæren omkring kampen var jo enestående at være med til. Det er ikke så ofte, man får lov til det. Så det var fedt. Vi glæder os ekstremt meget til mandag aften. Hvad betyder fansene og den energi, de har i vores spil, og den måde, vi gerne vil have energi ind på banen og ind i kampen på? Jamen, det er helt afgørende. Vi har haft nogle gode sæsoner nu, hvor vores fans og vores fodboldhold egentlig har været en symbiose i forhold til energi og udtryk. Og det skal vi... Det skal vi finde tilbage til at rydde videre på, og det er både spillerne og jeg arbejder hårdt for hver dag. OB og modstanderen, de har gjort det godt i sæsonen so far her. Hvad er det for en kamp, du forventer, det bliver? Det har gjort det rigtig godt. OB har været dygtige, og de har fået en stærk mentalitet ind på holdet, og de har en dygtig træner, som har fået sine ting implementeret, så har de haft nogle rigtig gode præstationer, og selvfølgelig også fået flere point, end vi har. Så det bliver for os en kamp, der handler om at være ekstremt koncentreret, samtidig med, at vi bruger den energi, der kommer fra lægterne.